Tak fordi jeg måtte komme. Det er jo altid dejligt at få lov at komme og fortælle om sine resultater. I stedet, når man godt kan være lidt stolt af dem en gang imellem, så er det jo lækkert at få lov at fortælle lidt omkring det. Og det gør jeg jo med glæde. Og jeg fortæller meget gerne om, hvordan vi arbejder med at få indvandrere i beskæftigelse i Slagelse Kommune. Som I ser, så starter jeg lidt op med et billede af vores bro. Det er jo en bro, vi er stolte af. Den ligger jo i Slagelse Kommune for en del af den. Den er også i vores byvåben. Og jeg synes, den karakteriserer meget godt, hvor vigtigt det er at få bygget bro over rørte vande. Den karakteriserer også, hvordan man binder Danmark sammen. Så derfor bruger jeg gerne den, når jeg starter med at sige noget. Det er vigtigt, at vi arbejder sammen. Det er vigtigt, at vi får bundet tingene sammen. Og det synes jeg, at vores bro er et rigtig godt eksempel på. Og som I kan høre, har jeg meget stor ejerfornemmelse af den. Jo. Men når vi nu skal snakke integration, og når vi skal snakke om, hvad er det, vi gør i Slagelse, så synes jeg, der er en rød tråd i de ting, der skal lykkes, når vi går i gang med dem. Og det er det gode samarbejde, et tæt samarbejde. Vi snakker meget omkring kerneopgaven. Hvad er vores kerneopgave? Og der er det lidt vigtigt, at man ikke i vores integration og netværk, det er vores afdeling, der står for selve integrationen, at man ikke føler, at man har hele opgaven med at integrere. Det er heller ikke sprogcenteret, det er heller ikke jobcenteret. Det er en symbiose, det er netværket, det er samspillet mellem de forskellige afdelinger. Det, der er vigtigt, det er, at man kan gå ind og arbejde sammen omkring borgeren med borgeren. Fordi hvis det var helt rigtigt, så skulle der faktisk have stået borgeren med allerstørste, tykkeste skrift her. Altså vores nytilkomne borgere, vi skal integrere på arbejdsmarkedet. Der er det rigtig vigtigt, at vi går ind sammen med ham eller hende og finder ud af, hvordan kommer jeg lettest ind på arbejdsmarkedet? Hvordan bliver jeg en del af det her samfund? Og man skal ikke tage fejl af, at dem, der kommer hertil, de vil rigtig gerne have lov at være en del af samfundet. De vil rigtig gerne have lov at yde. Og finde en plads, og det skal vi gribe med det samme, og det skal vi gribe i et tæt samarbejde. Og nu har jeg bare været så egoistisk, så jeg har skrevet de her tre på. Det er lige så vigtigt, at vi har skoleområdet med ind i, det er lige så vigtigt, at vi har daginstitutioner med ind i, sådan så der er de rigtige tilbud, når man kommer som en ny borger til vores land. Så der arbejder vi rigtig på at have et rigtig godt samarbejde, og det har vi heldigvis. Når vi så har mødt borgeren, og vi har fået modtaget borgeren, og alle de praktiske ting, der nu engang skal til, så starter vi egentlig med at gå ind og kigge på, hvad er det for nogle kompetencer, man kommer med. Har man noget uddannelse derfra, hvor man kommer? Har man nogle beviser med? Jamen, så går vi ind og prøver at se, om vi kan få dem godkendt til danske forhold, sådan at man faktisk kan fortsætte sin faglærte status i Danmark. Det er jo det aller bedste. Har man noget universitetsuddannelse, der lige kræver lidt, for at få godkendt i Danmark, jamen så er det den vej, vi går. Og dem har vi jo nogen af, så det arbejder vi rigtig meget på. Simpelthen gå ind og se, hvad er det for nogle hårde kompetencer, man har, men også hvad er det for nogle erfaringer, man har, hvad er det for nogle livserfaringer, man møder op med i Slagelse Kommune, når man kommer til kommunen. Hvordan har man levet derfra, hvor man kom? Man har jo haft et job, man har gjort sig til god gavn derfor, man kommer, og der kunne det være rigtig godt, hvis vi kan fortsætte med det samme område, eller inden for det samme, man har lavet. Så det gør vi rigtig meget ud af, og kompetencer og klar den gode nye borger, der kommer til os. Faktisk er det noget, vi gør gennem hele forløbet, vi har med borgerne at gøre. Gå ind og kigge på, hvad er det for nogle kompetencer, du har fået dig, mens du er her. Hvordan komplementerer de dem, du kom med? Kan du bruge dem videre i forløbet? Når vi så har gjort det, så går vi ind og prøver at finde en arbejdsgiver. Jeg ved ikke, om I kan læse det. Jeg synes, den var så smart, den røde bold, så den har jeg så fået med. Men det kan godt være, at I jo ikke kan læse, hvad der står, så I kan da se min bold i hvert fald. Eller undskyld, nej, hvad er det, garnnøgne. Men vi går ind og finder en virksomhed inden for det område, som vores nye borger har nogle kompetencer overfor, eller i hvert fald der, hvor vi kan finde noget interesse fra borgerens side. Igen, vi skal have borgeren med her, sådan så han eller hun kan se det spændende at komme i gang med, og så man er rigtig motiveret i forhold til det, man skal. Og der går vi så ind og starter op med noget sprogpraktik, så man lige lærer at finde sine fødder på det her nye arbejdsmarked, og så går vi forhåbentlig over i noget løntilskud, og gerne med mentorordning, så man har en støtte derude, hvor man er, og allerhelst, hvis vi har en mentorordning på den måde, at vi køber en mentor i virksomheden, sådan så det er en ny kollega, der er mentor for den nye borger, der kommer til at skal være en ny kollega. Det er vores erfaring, at det fungerer rigtig, rigtig godt.
I det hele taget er arbejdsmarkedet rigtig vigtigt for os, når vi integrerer. Det er faktisk lettere at tale sammen, når man er på en arbejdsplads. Også selvom sprog måske er lidt sværere, fordi man taler om det samme. Selvom man måske ikke helt forstår hinanden, så er man klar over, hvad det er, man taler om. Og det gør det lidt lettere. Man har allerede nogle barriere væk. Prøv at se, hvordan man selv har det, når man starter på en ny arbejdsplads. Man kommer ret hurtigt i tale med nogen, for det er man simpelthen nødt til. Og det falder meget mere naturligt. Og man kan stå og snakke med sin kollega, mens man nu engang er i gang med en opgave. Så det er rigtig, rigtig vigtigt. Og derfor er det også en af vores metoder, hvis man skal sige det på den måde. Det, der er rigtig, rigtig vigtigt, også, nu var jeg inde på samarbejdet, men det er også den tidlige og den hurtige indsats. Det gælder sådan set alt, hvad vi laver. Vi skal så hurtigt som muligt i gang med at arbejde med og sammen med borgeren. Og vi skal så hurtigt som muligt have sat nogle mål og få snakket om, hvad er det, man skal. Som jeg sagde før, så kommer man til landet her med de bedste intentioner om, at man godt vil være en del af et nyt samfund. Man vil gerne have sin plads, man vil gerne have lov at yde, så samfundet også får glæde af en. Det er sådan en naturlig menneskelig indstilling, som jeg tror langt hovedparten af alle dem, vi alle sammen kender, har. Og den skal vi jo gribe fat i. Hvis man går for lang tid uden at være til gavn for andre, så falder man også lidt tilbage, og så bliver det endnu sværere at føle sig nyttig. Så den skal vi fange med det samme. Og derfor så bruger vi også løntilskud meget aktivt fra starten af. Vi arbejder på at lave et rigtigt ansættelsesforhold, og det er det jo faktisk også i løntilskud, med ansættelseskontrakter det hele, så man også føler, man er en del af arbejdspladsen. Vi gør også meget ud af, at man som ny borger her går ind på arbejdspladsen og lærer, hvad er det for nogle normer, der er på arbejdspladsen? Hvad vil det sige at være på arbejdspladsen? Realistiske arbejdsforhold, gode læringsprocesser og være en del af de arbejdsprocesser og arbejdsteams og hvad det ellers hedder, der er på arbejdspladsen. Så man også er klar over, hvad er det for nogle forventninger, den nye arbejdsplads har til mig som borger. Jeg er ikke bare kommet for at skal se pænt ud over et hjørne. Nej, jeg er kommet for at yde en indsats. Jeg er kommet for at give noget til den arbejdsplads, der nu har ansat mig. På samme måde gør vi det også klar over vores arbejdsgiver, at når vi indgår en aftale med løntilskud, jamen så er det fordi, vi indgår videre aftale om, at der skal være et ordinært job for enden af løntilskudsaftalen. Faktisk er vi så frække, så vi allerede fra starten af begynder at snakke om, hvornår kan vi gå i gang med et ordinært job, hvornår går vi fra løntilskudsjob til en ordinær ansættelse. Det er rigtig vigtigt for os. Også for vores nye borgere, der kommer til landet og får løntilskudspladsen, så man er klar over, det her det er simpelthen bare starten, bare i gåsøjne, starten på mit arbejdsforhold her på virksomheden, eller hvor det nu engang er. Og det fører mig tilbage til, at vi prøver at matche virksomhederne efter de kompetencer, som den nye borger, altså vores indvandrer eller flygtning, kommer med. Og det er jo rigtig, rigtig vigtigt. Også de personlige kompetencer, som jo er noget sværere, kan man sige. Og det er jo gør jo så også, at vi engang vil få matchet forkert. Nogle gange så fungerer det jo ikke lige det match, vi har gjort, og det skal vi selvfølgelig også være vågen på, og så må vi jo finde ud af at ændre det. Det er jo ikke et stavnsbånd, vi har lavet, men det er en klar målsætning om, at når man først har fået løntilskud, så skulle det også gerne ende ud i en varig ansættelse. Det, jeg tror, der er rigtig, rigtig vigtigt, når vi indgår aftale med vores arbejdsgiver, det er, at de er klar over, når der er udfordringer eller en eller anden slags, så skal de bare ringe, så står vi der så hurtigt, det overhovedet kan lade sig gøre. Nu er der heldigvis ikke nogen af medarbejderne med, men ellers vil jeg sige, at vi er der natten og aften og weekender. Og det kunne jeg simpelthen også sige, hvor de er her, for det er de faktisk. Det kan godt imponere mig lidt, men de står der, når arbejdsgiveren har brug for det. Og det tror jeg faktisk er rigtig vigtigt. Jeg kommer lidt til det om lidt, men vi har mange, mange små arbejdsgivere, der går ind i det her, hvor de gerne vil være med til at gøre en forskel, og de gerne vil have gavn af de gode kompetencer, der kommer til landet. Men det kræver også, at vi står der, for der kan det være rigtig svært at stå som lille arbejdsgiver, hvis man står med nogle udfordringer, nogle problemer. Og der tror jeg, det er vigtigt, at man ikke skal føle, at man står alene med dem. Der skal vi være der og hjælpe dem. Så det er noget, der betyder rigtig meget for os, at man altid kan komme i kontakt med os, så vi kommer så hurtigt, det overhovedet lader sig gøre. Vi er også lidt frække, når vi går ind og laver aftaler med virksomhederne, for vi går også ind og kigger på, hvad er det for nogle virksomheder. Er det virksomheder, hvor vi kan se, at der er vækst i virksomheden, så der er et godt potentiale til, at man givetvis er i gang med nogle flere ansættelser, sådan så vi er lidt mere sikre på, at vores borgere får en fast ansættelse bagefter. Vi kigger også på personalomsætningen.
er der en rimelig personalomsætning, ikke sådan, at man ryger hurtigt ud, men sådan, at vi kan se, at der er faktisk rigtig gode chancer for at opnå et ordinært job bagefter. Jeg må også sige, hvis vi kigger på en virksomhed, hvis det sådan umiddelbart ser ud til, at de vil gerne have en god borger i løntilskud, men det kan godt være, at det bliver svært at give det et ordinært job bagefter, jamen så går vi nok udenom virksomheden, i første omgang i hvert fald. Fordi vi går simpelthen efter det ordinære job. Og så går vi efter private virksomheder. Vi laver mange aftaler med små virksomheder. Jeg er faktisk meget imponeret, vi har små håndværksmester, der ringer til os. Vi har også alle mulige andre, men der ringer til os, at de kunne egentlig godt tænke sig at byde ind her. Og det synes jeg er rigtig, rigtig fedt. Men det gør igen, og det er også nødvendigt, at vi står der med det samme, og det er nødvendigt, at vi hjælper med alle de ting, der nu engang skal være af formalia, for man ikke skal blive, skal jeg sige, sølet til i byråkrati, men også for man ikke står med problemerne længe, så skal vi altså være der. Men som sagt har vi rigtig mange virksomheder, der gerne vil være med til det her, og nu er jeg blevet spurgt sådan lidt morsomt, hvordan placerer I borgerne? Og jeg mener ikke, vi placerer nogen som helst borgere. Det her, det er noget, alle får noget af. Virksomheden skal også have noget af det. Prøv at tænke, hvor spændende det er at få en ny kollega eller en ny medarbejder med en lidt anden kultur, en, der ser lidt anderledes på tingene. Det skal man da tage gavn af. Og det er der heldigvis rigtig mange virksomheder, der kan se, at det er faktisk slet ikke så fjollet endda. At få lidt nyt blod til virksomheden, få nogle nye måder at tænke tingene på, nogle nye måder at se det på. Så det her, det er en win-win i mit hoved, som måske gør, at man giver lidt mere fra den ene side i starten, og så ændrer det sig undervejs til, at det er begge sider, eller måske endda den anden side, der ender med at give med. Så det er et godt, ordinært ansættelsesforløb, vi går ind i her. Det, der er vigtigt, som sagt, det er, at vi matcher de kompetencer, som den nye borger kommer med, og derfor har vi nogen, der går videre på universitetet. Vi har nogen, der lige skal have brushe nogle kurser op, sådan, så de kan fortsætte i det, de har gjort før, men bare under danske forhold. Og så har vi nogen, hvor vi skal finde job, der måske ikke kræver de hårde papirkompetencer. Så derfor bruger vi meget job inden for servicefunktioner. Vi har mange i restaurationsbranchen. Vi har mange chaufførjob. Vi har inden for rengøring og den slags job. Nogle gange er vi også godt klar, at man bliver måske matchet lidt lavere i forhold til sine kompetencer, når man skal ind på arbejdsmarkedet med et sprog, der måske ikke helt matcher de danske kollegaers. Men jeg tror også, det er vigtigt at se jobbet som en måde at komme ind på arbejdsmarkedet på. Og igen, så er det også en måde at lære dansk på. Det er en måde at lære dansk kultur på. Det er en måde at lære en dansk arbejdsplads på. Og så kan man jo altid finde et nyt job, hvis man har lyst til det, når man har været et stykke tid. Men der er ikke nogen tvivl om, det er med til at få fodfæste på arbejdsmarkedet, at vi finder et job til den enkelte. Vi gør så også det, at når man har fået den ordentlige ansættelse, så hjælper vi med at blive meldt ind i en A-kasse. Og det har også lidt at gøre med, så er man måske nok lidt mere sikret fremadrettet, når man er på arbejdsmarkedet. En vigtig spiller, det er vores sprogcenter. Og der er det jo sådan, tingene går i hånd, som jeg startede med at sige. Det er simpelthen så vigtigt, at vi får vores integration til at fungere, både med jobcenter, sprogcenter, vores integrationsafdeling, vores skole, altså hvor har vi modtagerklasser henne, vores daginstitutioner, hvor har vi sprogkonsulenter henne, sprogpædagoger, sådan så man har en ordentlig modtagelse. Det er også vigtigt, hvor man kommer til at bo henne, sådan så det er nogenlunde nærheden af de forskellige faciliteter, som man nu skal benytte. Men når vi nu snakker sprog og sproglæring, så foregår sproglæringen jo både på sprogcenteret, men den foregår også på arbejdspladsen. Derfor må det ene ikke være i vejen for det andet. Og derfor tilrettelægger vi undervisningen på sprogcenteret, der hvor det passer arbejdsgiverne, og der hvor det passer vores kursister. Det vil sige, at vi har uddannelse på, eller ja, det kan man også sige, jeg skulle til at sige, at vi er åben. Vi har åben, men uddannelsen foregår både i weekender, og den foregår i aftener. Den foregår simpelthen der, hvor der er behov for det, for det passer ind på arbejdsgiverens, altså på at passe sit arbejde på arbejdspladsen. Og den foregår på den måde, det passer den enkelte kursist. Så det er selvfølgelig også noget, der skal binde sammen, men det tror jeg også er rigtig, rigtig vigtigt, så det ene ikke står i vejen for det andet. Og nu har jeg jo snakket meget job, for jeg tror, at job er rigtig, rigtig vigtigt. Jeg tror, at tilknytningen til det danske samfund foregår lettere, når man også har den via arbejdsmarkedet.
Men der er jo ikke nogen tvivl om, hvis familien ikke fungerer, så er der nok ikke rigtig noget, der fungerer. Og det er rigtig svært at tage på arbejde om morgenen, hvis man er bange for, hvordan ens familie har det. Så derfor gør vi meget ud af at arbejde med familien. Vi ser familien som et hele. Vi går ind og kigger på far, mor og børnene og dem, der er, og går ind og arbejder med det og være i Danmark. Går det med at arbejde med at få en hverdag i Danmark, altså en ting som, at man skal komme i skole hver dag, man skal komme i børnehave osv., så man skal tidligt op, og man skal være der på de tidspunkter, som der nu engang er skema til. Det er også noget, vi snakker meget med vores nye familie omkring. Hvordan gør man det? Vi hjælper dem med at lave forløb med at køre sine børn ind i børnehaver og i skoler, og hvor de nu skal hen. Vi hjælper dem med, hvordan går man i en dansk skole, altså skole-hjem-samarbejde, hvor vigtigt det er det, at følge op på det. Følge op på samarbejdet med de forskellige institutioner, man nu har sine børn på, altså hvad hedder det, daginstitution, SFO eller klubtilbud. Det er jo lige så vigtigt, at vi får integreret børnene, som det er, vi får integreret mor og far. Så derfor er familien også rigtig vigtig på os. Vores familiekonsulenter, de bruger rigtig meget tid ude i familierne til simpelthen at snakke, og til at snakke omkring, hvad er det, man som familie møder, når man kommer ud af lejligheden i Danmark. Hvad er det, man vil tro, der sikkert bliver svært for jer som familie, når I kommer ud? Hvad er det for nogle normer, I vil møde? Hvad er danskerne egentlig for nogen, når man kommer ud og kommer lidt tættere på dem? Og her er det også vigtigt, at vi får boligplaceret vores nye familie rigtigt. Og som I sikkert alle sammen ved, så er det ikke lige den letteste opgave i øjeblikket, fordi vi får rigtig mange flygtninge. Men det er ikke en opgave, vi vil give op over for, fordi det er ekstremt vigtigt. Vi vil allerhelst permanent boligplacere fra starten af. Vi er rigtig kede af, måske for stærkt ord, men vi vil helst permanent boligplacere i stedet for midlertidig boligplacering. Det er selvfølgelig ikke så let, men det er det, vi prøver meget på, især når vi har familier, sådan så man får en tilknytning til det område, man nu engang er, og sådan så man kan blive en del af det fællesskab, der er i den område. Vi går også ind og hjælper med at finde fritidsjob til, hvis der er børn, der er i fritidsjob-alderen, sådan så de også får mulighed for at få deres eget liv som unge. De får mulighed for at tjene en lille skilling, så de også har lidt penge og kan være unge for, eller hvad de nu bruger dem til, det bestemmer de jo selv. Men også på den måde, så de kommer ind og er en del af den måde, som tingene fungerer i mange danske familier. Simpelthen prøver vi hele vejen rundt at arbejde med og hjælpe med at komme ind i det danske samfund.